Hej. Der er nok mange af jer, der er kommet tilbage til skolen igen. Og ja, den er nok lidt anderledes, end den plejer at være. Vi skal stadig holde afstand og huske at vaske hænder og spritte af. Og så skal vi nok også være meget mere ude, end vi er vant til, eller end vi plejer. Og så skal vi have fundet på nogle sjove billedkunstprojekter, man kan lave, når man er så meget udenfor. Og jeg prøver at vise jer nogle ting, man kan lave med garn i dag. Her for eksempel, I kan se bag ved mig, har jeg været i gang med at dekorere et træ. Og så vil jeg prøve at vise jer, hvordan man kan lave sole og blomster. Så kan man jo sådan lige få det rundt om her, og så trykke dem lidt sammen, så de bliver tætte. Og så fortsætter man ellers bare med alle de farver, man nu vil have, og så langt, som man har lyst til. Så kan man simpelthen få lavet sådan et helt vævet, en helt vævet gren. Det ser ret flot ud. Og når man ikke vil have det mere, så kan man jo bare klippe det ned. Og så gør man egentlig bare sådan rundt om, op og ned, skiftevis. Sådan lidt ligesom, når man laver de der kastanjeedderkopper. Så bliver det til en rigtig fin sol, når man på et tidspunkt er kommet hele vejen rundt i rigtig mange gange. Ja. Det kan også godt være en god idé ligesom at vikle dem rundt om de der pinde der, så de ligesom kommer til at sidde lidt bedre og fast. Og så er det ellers bare derudad.